fanden skulle det til for? Skriver dig! Vil de venligst flytte dem? Flyt dem så! Du skal kraftedeme ikke slå mig! Og I tænker nok, hvorfor? Men jeg har en forklaring. For helvede, mand. Hvad fanden er det, jeg gang i? Får du styr på jeres samfund? Jeg må vist hellere gå nu. Undskyld mig, men hvem er de? Det spiller overhovedet en rolle lige nu. Kan du forklare mig, hvorfor 12-årige børn sidder på gaden og drikker? Det ansvar har vi overladt til forældrene. Jamen, hvad fanden er meningen? Undskyld mig, men de har vel øjne i hovedet og kan se, at vi er i gang med et vigtigt møde. Jamen herregud, synes du selv, det er okay at slå sine egne børn, hva'? Det er ganske simpel børneopdragelse. Sådan blev jeg opdraget. Og se på mig i dag. Se, hvad jeg er. Ja. Børn skal vokse op i et sikkert samfund, uden vold. Børn bør kraftedeme ikke bære våben i en alder af 14 år. Hvad fanden tænker I på? Det er jo bare rent selvforsvar. Kriminaliteten er vokset på det seneste. Det er ikke bare Er det også selvforsvar, at folk går og skyder hinanden på åben gade? Hvor fanden er politiet henne? Jamen, politiet er sparet væk. Fordi I ikke kunne spare mere på sygehusene eller folkeskolerne? Nu kan det være nok. Som du kan se, er vi i gang med et vigtigt møde, og det skal færdiggøres nu. Det bliver 350. Du plejer sgu da kun at tage 200. Ja, men det bliver 350. 300. Tak for en god handel. Hvor er ministeren? Ministeren sidder til møde. De må være den højt råbende dame, ministeren nævnte i går aftes. Den mand lukker kraftedeme mere lort ud end dansk landbrug. Jeg er ikke den eneste, der har den mening. Prøv at kigge ud af vinduet. Ned med ministeren! Ned med ministeren! Det vil jeg give videre til ministeren.